Jeg er ikke god nok. Jeg duer ikke til noget. Hvor er jeg dum? Er det nogle tanker, du har haft? Og hvad gør så nogle tanker ved dig? Vi er i gang med en serie samtaler under overskriften at være menneske. Det er nogle svære emner. Og i dag vil vi tale om den her tanke eller følelse af ikke at være god nok. Velkommen til Webkirke og til vores rundbordssamtale her. Stedet, hvor vi udforsker troens mulighed og reflekterer over den bibelske fortælling om Gud. At være menneske, det er jo det, der binder os sammen. Vores menneskelighed. Det er det, vi har til fælles. Det er hvem vi end er, og hvor vi end er. Så det at være menneske, det er det, vi har til fælles, og det er det, der binder os sammen. Tak fordi du har logget på her i dag og inviteret os ind i din stue, eller der, hvor du er i dit hjem. Og det er vores håb, at mens vi har vores samtale her, at du vil selv tænke tanker sammen med os, og måske blive inspireret til at leve livet i Guds riget, med alle de glæder og udfordringer, som det nu giver i hverdagen. Som sædvanligt, så tager vi udgangspunkt i den bibelske fortælling om Gud. Og hvis du ønsker at følge med i de tekster, som vi læser op her, men ikke har en bibel selv, så har vi et tilbud til dig. Og det er, at du kan skrive ind til os på den mailadresse, der er på skærmen lige nu, med dit fulde navn og adresse. Og så vil vi sende en bibel til dig, og den vil komme i posten inden for den nærmeste fremtid. Men til at hjælpe os igennem samtalen her i dag, der har jeg Robert Fischer, der er præst i København, og Michael Bistrup, der er præst på Midtjylland. Ja. Og min egen navn, det er Henrik Jørgensen, og jeg er jeres vært her i dag. Men lad os begynde, som vi normalt begynder, med en bøn. Michael, må jeg bede dig bede om æres. Kære far, tak fordi, at vi kan kalde dig far, og at du er en god far. At du er en far, der elsker os. Også selvom vi ikke altid gør de rigtige ting, eller de ting, som du tænker er bedst for os. Hjælp os til at nyde livet, at leve livet, og at føle værdi som menneske, som person. Tak fordi, at din kærlighed til os, den er stor. Den er rigtig stor. Og hjælp os til at opdage det og mærke det i vores liv. Og vise os vej, når vi far vild. Velsign os, når vi nu snakker om, at vi ikke altid lever op til vores egne eller andres forventninger. Eller måske føler vi, at vi ikke lever op til dine forventninger. Men hjælp os til at opdage din kærlighed til os, også når vi fejler. I Jesu navn. Amen. Tak skal du have. Jeg er ikke god nok. Har I nogensinde haft den tanke? Jo. Robert, jeg har haft. Det har du haft? Ja, i forskellige grad. Og på forskellige omfang og tidspunkt i mit liv. Mm-hmm. Jo. Ja. Nogle gange er det en ting, man siger til sig selv.
Man siger det til sig selv. Ja, andre gange det er en ting, man tænker eller føler. Mm-hmm. Men jeg tror, de fleste mennesker, jeg vil våge, altså de fleste mennesker, eller mange mennesker, har i forskellige grad sådan nogle tanker og samtaler med sig selv. Jo. Jeg ved ikke. Husker du første gang, du fik den tanke? Ikke rigtigt. Jeg kan ikke pege på en første gang, hvor jeg har haft decideret og specifikt den tanke, men jeg kan komme i tanke om nogle perioder i mit liv, hvor jeg gik med den selvopfattelse. Mm-hmm. Jeg kan måske nævne, for eksempel, da jeg var, hvis vi taler om første gang, i hvert fald tidligt i mit liv, i min barndom, jeg kunne mærke nogle forskel på mig selv og andre børn, som havde for eksempel en anden etnicitet. Jeg voksede op i Storbritannien. Mm-hmm. Der kunne jeg mærke, at være sort havde med sig nogle ulemper, som man siger. At på nogen måde var jeg mindre værd end de hvide børn, for eksempel, der var i skole. Og de havde nogle etnisk-mæssige årsager, som var bundet med nogle socialmæssige årsager, at jeg havde den oplevelse. Mm-hmm. For vi var måske dengang også relativt altså fattige også. Mm-hmm. Så den forskel var sådan styrknet. Så den blev forstørret af det? Ja, så når jeg så på dem og omgik dem, så havde jeg den opfattelse af mig selv, at jeg var ikke god nok. Mm-hmm. Eller ikke så god som dem i hvert fald. Mm-hmm. Du havde en anden hudfarve, og du havde en anden, skal man sige, økonomisk klasse. Ja, de hørte sammen. Når man tændte for fjernsyn, ikke? Men dengang i hvert fald, vi var ikke helt ankommet, så da man tændte for fjernsyn. Mm-hmm. Alle de børn, der havde, gik med legetøj og reklame og de fleste ting, de var sådan en, ikke mig. Det lignede ikke mig. Altså, det tog lidt tid, før de kom jo. Mm-hmm. Hvad gjorde det ved dig? Jo, det er også svært at sige, hvad det gjorde. Forskellige ting. På den ene side fik man den lyst til at være som dem. Mm. At være som en anden. Eller være som de andre. Så man kunne ikke være sig selv? Ja, man havde nogle forestillinger om, hvad vil det så sige at være som dem. Mm. At have nogle andet træk end det at have selv. Mm. At leve som de levede. Mm-hmm. Så det gjorde, det måske plantede nogle begær, nogle begærlige tanker og nogle mindre selvværdstanker. Men jeg havde trods alt nogle ballast, altså derhjemme i min familie og i kirken, menighed, sådan nogle ting, som hjalp med at så tænke, hvis jeg ikke havde det sådan en ting, tænk, hvis jeg havde en virkelig, virkelig dysfunktionel familie. Mm. For eksempel, så var jeg tabt, tænker jeg, når jeg tænker på det. Så det at komme i kirken, fordi da vi kom i kirken, så fik vi nogle opbygning og familien og nogle andre ting, som fungerede som en ballast, heldigvis. Mm-hmm. Ikke alle var så heldige. Nej. Hvem er dig, Michael? Ja, men altså, hvordan har du nu har jeg jo ikke haft sådan en hel kultur, hvor jeg har været udenfor. Altså, min største forskel fra mine klassekammerater var, at jeg var rødhåret. Altså, det har ikke sat så stort et traume, så det gør noget. Og med, at man da selvfølgelig godt kunne blive drillet lidt med det en gang imellem. Men det var ikke det, der sådan, ligesom, som satte mig. Eller hvor jeg tænkte, jeg er ikke god nok, eller jeg... Men jeg kan da godt huske, at og det er jo nok sådan en generel følelse blandt børn, at man ikke altid føler sig som lige så god, eller lige så rig, eller lige så populær, som nogle af de andre i klassen. Mm-hmm. Og der kan jeg da godt huske at have været sådan en af dem, der bare følger efter. Altså... så kunne man være sammen med dem, der var populære, hvis det lykkes at følge med i den gruppe. Mm-hmm. Og der kan man, der kan jeg jo godt huske en helt del episode, hvor man siger, de har flere penge, og de tager for flere ferier, eller, eller at de opfører sig på en måde, hvor at
der gør dem populære. Mm. Men jeg tror aldrig, det er sådan, altså, det er aldrig sådan sat sig i mit liv, at jeg er ikke god nok. Men der er sådan nogle episoder, og det har man jo igennem hele livet. Ja. Der er altid nogle ting, udfordringer, når man begynder på studier, eller nye arbejder, eller man har nogle store udfordringer med forskellige ting. Men så kan man jo godt føle sig så magtesløs, at man ikke har ressourcerne, eller evnerne, eller et eller andet, og tænker, kunne jeg ikke, det havde været godt at være lidt bedre, eller altså... Dem har man jo nogle gange igennem løbet i livet, når man ændrer, livet ændrer sig jo. Den her ønske om at, som I begge to siger, være noget andet end det, man er, fordi den, man er, ligesom ikke slår til. Yeah. Og det kan være noget hårdt noget at gå og bære rundt på, jeg kan huske. Selv, jeg tror jeg gik i 3. eller 4. klasse, og vi fik jo karakterer på, og skulle have dem med hjem, og de skulle underskrives af forældrene. Og der var der ikke noget, der hed hverken en 13-tabel eller en 12-skala. Men der kunne du få ikke tilfredsstillende, nogenlunde tilfredsstillende, meget tilfredsstillende og udmærket. Mm. Og et år der kan jeg huske som 8-9-årig og kom hjem med en karakter, hvor der ud for et af fagene stod ikke tilfredsstillende. Ups. Og den sad simpelthen bare med mig i lang tid. Mm. Du er ikke god nok. Og dengang der tilbage i 60'erne, det var ikke sådan de mest moderne pædagogiske træk, man havde i lærerne dengang. Men, var det ligesom et stempel? Det, ja, altså det blev det for mig, at jeg var ikke god nok. Og det er noget, som jeg gik og kæmpede med i rigtig lang tid. Så... Men jeg tror, der er noget menneskeligt i det også. Og når vi nu tager hul på en af fortællingen fra Bibelen, så er det jo også en bog, der er fuld af beretninger om mennesker, der på en eller anden måde også kæmper med det her. Mm. Ikke at føle sig god nok. Til, Og ja, ikke at slå til. Man kan jo bare tage sådan en som Jakob i det gamle testament, der i Mosebøgerne. Mm. Altså hele hans fortælling om det. Jamen for at han kunne få det, han gerne ville, så måtte han give sig ud for at være en anden. Han kunne ikke bare være god nok for sig selv. Ikke? Altså, så når han bliver spurgt, hvem er du? Ikke? Så må han sige, ja, Isak. Jeg er min storebror, jeg er min tvillingebror. Ja. Helt arvesystemet var bygget op imod ham, ikke? Ja, ja, der var et helt system, der var imod ham, for at han kunne nå det, som han egentlig gerne ville. Men også den der, at vi mennesker faktisk har det med den her dårlige vane, at vi favoritiserer nogen. Mm-hmm. Altså, mm-hmm. Vi har en far og en mor i præcis den fortælling, hvor børnene bliver favoriseret, hvor den ene er bedre end den anden, alt efter hvad de arbejder med, eller hvad de laver, eller hvor dygtige de er. Mm-hmm. Mm-hmm. Altså, det er jo også et livsvilkår, vi stadigvæk lever med, at lærerne, nogle lærere, langt fra alle, men der er nogen, der godt kan have en favorit, eller flere, ikke? Eller på arbejdspladsen, eller andre steder, at man godt kan blive forskelsbehandlet, både positivt og negativt. Er det lidt som, når dine forældre siger, du er mit yndlingsbarn, men kalder dig ved dit søskendes navn? Ja. Nå, men en af de nok allermest kendte beretninger i Bibelen, en af de her lignelser, som Jesus fortalte,
tror jeg egentlig har en meget at sige netop om det her spørgsmål, vi sidder og snakker om i dag. Og vi finder den i Lukas evangelies, det 15. kapitel. Hele beretningen der finder du fra vers 11 til 32, den sidste del af det 15. kapitel. Det er i og for sig en beretning, som begynder som et eventyr. En far har 2 sønner. Der er idyl, det er dejligt. Så bliver det til en tragedie. Og så slutter den med en fest. Så den tager sig igennem hele følelsesregisteret. Vi kender den nok mest som beretningen om den fortabte søn. Det kan Michael ikke lide. Nej, ej, jeg har faktisk i min bibel her, der har jeg faktisk ændret overskrifterne, fordi at det er jo nogen, der er tilføjet senere. Ja, altså, det er jo ikke en del af den oprindelige tekst, men lige præcis lignelsen om den fortabte søn, har jeg streget den fortabte søn ud og skrevet lignelsen om faderen. Mm. Og så har jeg puttet igennem hele fortællingen, har jeg faktisk understreget alle de steder, hvor det handler om, hvad faren han gør, og hvem han er, og hvordan sønnen snakker om ham. Og altså, der er jo helt overstreget. Det handler meget mere om faren, end det handler om den fortabte søn. Og det er jo nogle gange det, at vi kigger nogle forkerte steder hen, både i vores eget liv, men også på andre, at nogle gange så sætter vi nogle falske idealer op, eller et eller andet. Mm. Og her, vi kan sagtens fokusere på den fortabte søn, og han har gjort noget forkert, og han har ikke opført sig ordentligt for sin far, og sådan noget. Men jeg synes lige præcis, Jesus gør meget ud at sige, at det handler faktisk meget mere om faren. Ja. Det var sådan lige lille... det er du fuldstændig ret i. Ja. Og udfordringen er vel, for nogen af os i hvert fald, at vi kan måske lettere identificere os med den ene eller den anden søn, eller vi identificerer os med det lille fortabte får, eller mønten, der var blevet væk. Ja, i fortællingerne inden. I de andre fortællinger. Ikke? Ja. Og det er måske det, der ligesom river i os. Ja, bestemt. Men når vi lige skal prøve at kigge på den her beretning, Så lad os lige prøve at sætte den i den sammenhæng, som den nu bliver fortalt i. For hvad er det der sker? Hvad er det der står der i som introduktion i de første par vers i kapitel 15? Mm-hmm. Hvad er det der får Jesus til at fortælle de her tre beretninger? Kan jeg læse et stykke af det? Prøv at læse de første to vers. Alle toldere og syndere holdt sig nær til Jesus for at høre ham. Og farisæerne og de skriftkloge gav ånd af sig og sagde, den mand tager imod syndere og spiser sammen med dem. Mm. Men han fortæller dem denne lignelse. Mm-hmm. Altså fortæller han en lignelse. Mm. Så hvad er billedet, vi får her? Det er klassisk også af dem. Altså, vi har det overalt i vores verden i dag. Vi har det her i Danmark, vi har det på verdensplan, vi har det i skolen, vi har det alle steder. Vi har den her med os, og så er der de andre. Mm-hmm. Og her har vi også to grupper, hvor den ene gruppe føler sig privilegeret, de rigtige, har den rigtige viden, og så er der alle de andre, de der syndere og toldere. Mm-hmm. Eller vi kunne sige indvandrere, eller fattige, eller vi kunne blive ved. Vi har masser af den slags, også af dem fortællinger. Desværre bliver vi ved med det. Det er jo ofte sådan, at vi definerer os. Ja. Ikke? Altså vi definerer os i modsætning til andre. I stedet for at se på, jamen altså, vi er alle mennesker. Om vi er har en anden hudfarve, eller om vi har en anden hårfarve, om vi har hår, eller ej, ikke? Altså, det har taget den skæld for givet, ikke? Deres forudsætning var, at den skæld, og vi er per definition på den rigtige side af den skæld. Mm-hmm. Og Jesus har krydset den. Mm-hmm.
mm-hmm. og er på den forkerte side. Hvordan kan det være? Mm-hmm. Og, det er i og for sig noget af det, som den her beretning, som mm-hmm. han så fortæller, som i og for sig er en tredje del af en lang lignelse. Ja. Altså, han fortæller en lignelse, og så fortæller det her så tre afdelinger. Om en hyrde, om en kvinde og om en far. Ikke? Det kan også være der, hvor det der med fortabt, og måske alligevel væsentligt, fordi Jesu fortælling af det her lignelse, de fortabte er ikke altid bevidst om deres fortabthed. Mm-hmm. Mm-hmm. Så de står her og påpeger, at Jesus hænger ud med nogen, mm-hmm. Mm-hmm. fortabt nogen. Mm-hmm. Mm-hmm. Men er ikke klar over deres egen status som fortabt? Nej. Altså, jeg synes jo, det er jo tragisk, at I her i 2022 bliver ved med at lave så meget også af dem. Altså, al vores politik handler om, at om du er ikke født i det her land, så skal du have en integrationsydelse. De flygter fra krig og alle mulige andre ting. Vi kategoriserer så mange mennesker, om det er på seksualitet, om det er på tro, om det er etnicitet. Og vi snakker hele tiden også af dem. Mm. Det synes jeg simpelthen, det burde vi. Altså, vi har et veluddannet samfund, altså, og alligevel så bliver vi ved med at beskytte os selv ved at sige, vi er bedre end dig, fordi du er vokset op et andet sted. Du har en anden etnicitet, du har en anden seksualitet, du er et andet køn. Ja. Altså, rigtig mange bliver vi med med den her med at hæve os selv på andres bekostning. Mm-hmm. Det håber jeg måske, at vi kan. Altså, og det er med til at vi har hele grupper af mennesker, som føler sig, at de ikke er gode nok. Altså, og så og paradokset, det er jo så, at vi så praler af, at vi er det mest lige samfund. Der er et af de mest lige samfund, der er i verden, hvor der er den største ligestilling. Ja. Og måske er vi, men alligevel, der er stadigvæk noget, i det her emne her, der er stadigvæk noget, vi kan gøre bedre. Mm. Så. Men lad os lige prøve at læse noget i beretningen her. Michael, vil du læse fra vers 11-14, så får vi ligesom introduktionen til den. Yes. Han sagde også, en mand havde to sønner. Den yngste sagde til faren, far, giv mig den del af formuen, som tilkommer mig. Så delte han sin ejendom imellem dem. Nogle dage senere samlede den yngste alt sit sammen og rejste til et land langt borte. Der øslede han sin formue bort i et udsvævende liv. Og da han havde sat det hele til, kom der en streng hungersnød i landet, og han begyndte at lide nød. Ja, tak. Så det sætter ligesom scenen for det, der så kommer til at ske. Vi har faren, to sønner, en vil have sin arv og tager afsted. Han får det, og han tager afsted. The first act. Ja. Så en fin begyndelse på en historie. Mm-hmm. Men i de sidste vers, som du læste der, kan man så også se, at det ligesom begynder at gå lidt skævt for den her unge mand. Og vi skal måske, og lad os prøve at se på, hvad det er, der sker med den her unge mand. Ja, fordi det eneste, der er indtil videre, det er, at den ene er yngre end den anden. Ja. Altså, der er ikke nogen værdier, der er ikke nogen også af dem, der er ikke noget endnu, nej, kan man sige. Nej, netop. Og faren behandler dem også, altså, Der står ikke noget om nogen forskelsbehandling. Han opgør sin arv før tid, men det er... Men Robert, vil du måske læse for os? Jeg kan. 15 til og med 19. Han gik så hen og holdt sig hos en af landets borgere, som sendte ham ud på sin marke for at passe svin. Og han ønskede kun at spise mæt i de bønner, som svinet åd, men ingen gav ham noget. Skal jeg læse videre? Ja, du må gerne læse videre. Og der kommer en af mine yndlingssætninger. Der gik han ind i sig selv og tænkte,
Hvor mange daglejere hos min far har ikke mad i overflod. Og her er jeg ved at sulte ihjel. Jeg vil bryde op og gå til min far og sige til ham, far, jeg har syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kaldes din søn. Lad mig gå som en af dine daglejere. Mm. Så brød han op og kom til sin far. Ja, jeg tror, vi stopper der lige nu. Så, hvad er det, der gør, at den her søn ikke føler sig god nok? Han har det ikke godt. Nej, han har det ikke godt. Han går ned og bakker. Han får for lidt at spise, og, mm-hmm. og han har... Og han har spildt sine penge. Altså, han har ikke fået noget for dem. Nej. Altså, og så har han jo også den der siddende, at da han bad om arven, der sagde han i virkeligheden til sin far, du er ikke mere værd end død. Giv mig halvdelen af det, som jeg ville skulle have, når du dør engang. Mm-hmm. Giv mig det nu. Altså, så han har jo også givet kast på sin familie og sin fars værdi, altså mm-hmm. og sagt, jeg vil have dine penge, jeg vil have din værdi, yeah. selvom du stadigvæk lever. Mm-hmm. Så han ved jo godt, at han har et eller andet sted, han har spildt hans arv væk, og ikke fået noget for den, og nu går han og får lud og koldt vand. Ikke? Så han har vist en vis finger til sin far, yeah. til sin familie, yeah. og yeah. sige, hey, jeg vil ikke have noget med jer at gøre. Yeah. Og det, at han ikke føler sig god nok, taler han ud for nogle af de derværende parametre, at man ikke er god nok. Mm-hmm. Hvis man tager arvepenge og mm-hmm. øsler den bort, og så ud for disse parametre, religiøs, social, er man ikke god nok. Så, mm-hmm. så det er ikke noget, han har fundet på. Så der er visse standarder i, yeah. I samfundet, der siger, hvordan du skal være, og hvordan man skal opføre yeah. sig. Mm. Og dem har han ikke levet op til. Ja, yeah, og det er dem, han kommer med hjem med, at efter alle parametre far, er jeg ikke god nok. Mm. Det er sådan indforstået. Mm. Altså, og nogle af de parametre har vi jo stadigvæk. Altså, det er jo stadigvæk ikke okay at sige til sine forældre, ja, det kan godt være, at I har de her penge, men jeg vil have dem nu, det er ikke jeres længere, jeg skal arve dem på et eller andet tidspunkt. Mm-hmm. Altså, det er i sig selv, det er jo ikke okay. Altså, det er jo ikke at behandle sine forældre godt. Nej, ellers. Nej. Han siger, at jeg er ikke værdig. Så siger han, jeg er enig i vores religiøse og social vurdering af en som mig. Mm-hmm. Jeg er ikke en god nok søn. Altså, det er jo det, jeg siger. Jeg er ikke værdig til at kalde din søn. Jeg har forrådt dig. Jeg har dolket dig ret i ryggen. Mm-hmm. Jeg har sagt, du ikke er min far mere. Jeg har fået min del af far. Ja. Hans økonomi, hans værdi. Mm-hmm. Og nu har jeg taget den til mig selv. Ja. Så han, som søn har han jo et eller andet sted. Og det er jo der, hvor man altså, hvor vi kan sige, jamen altså, at vi mennesker nogle gange, vi kommer derud, hvor at hvor vi gør nogle ting, om det er bevidst eller ubevidst. Han havde haft nogle længsler til synlædende, men kommer derud, hvor han lige pludselig føler sig intet værd på grund af nogle tanker, han har haft, nogle ting, han har gjort, nogle håb, dårlige valg, nogle dårlige valg, som han så har haft. Og jamen altså, et af de sørgeligste billeder, man har i den, eller for mig, når jeg læser den her beretning, det er der, hvor han sidder i den her svinesti og ønsker at få noget at spise. Mm. Og han ønsker bare at spise det, han kan få, at spise det samme som grisene, det de spiser. Mm. Og det kan jeg godt hele tiden sige. Dengang, det grisene de spiste, det var altså ikke særligt. Det var affaldet. Det var affaldet, de fik. Men selv ikke det kunne han få lov til at spise af. Mm. Altså, ikke? Altså, han er helt nede i bunden. Han er helt nede og helt langt derude, hvor han føler sig intet værd. Han er jo faldet ned på bunden af samfundet, ikke? Ja. Altså, og daglejer er jo også den sidste. Det kan godt være, at han får lidt løn. Mm-hmm. Men han er jo dernede, hvor han stort set ikke får noget. Og hver dag skal han gå ud og
sælge sig selv for at, at overleve. Mm-hmm. Og det er jo det, at han sidder der. Han kan ikke sælge sig selv dyrt nok til, at han kan få noget at spise. Altså, han er ikke nok værd til at brødføde sig selv. Mm-hmm. Jeg tror, en af de herligheder i historien er, at han har udelukket, at han er en søn. Mm-hmm. Det har han egentlig. Mm-hmm. Fordi han har den her plan B. Ja. Og det er plan B, der bringer ham hjem. Mm-hmm. Ikke at være søn. Mm-hmm. Ja. Absolut ikke. Mm-hmm. Så derfor er plan B væsentligt, fordi han vil gerne være daglejre tjener. Ja, og der er det jo netop, at det her med, at jeg ikke føler mig god nok eller værdig nok, det kan få mig ud på i nogle situationer, hvor at jeg gør mig totalt intet værd, altså endnu mindre værd, end det jeg måske endda selv føler, at jeg er. Nå, men den måde, vi relaterer til andre mennesker på, altså, mm-hmm. der er mange ting, som, at når man har det her lave selvværd, mm-hmm. eller mm-hmm. ikke eksisterende selvværd, mm-hmm. at det er jo destruktivt. Altså, ja. Altså, vi har det jo, altså, vi har det jo, altså, selv folk, som er noget værd, kæmper jo i dag i gymnasiet og andre steder, hvor man begynder at gøre skade på sig selv, fordi der er en smerte mm-hmm. i livet, fordi man ikke er god nok, og man skærer måske i sig selv, eller gør andre ting, som faktisk skader en selv. Mm-hmm. Det er jo den der med, at man har det så dårligt, som man skal have den smerte væk, som sidder inde i. Mm-hmm. Der er det faktisk rarere, at der er noget andet, der gør ondt, mm-hmm. fordi det gør for ondt, det, ja. den der... værdifølelse af en selv, når man mm-hmm. Har det dårligt. Jeg tænker, ikke for at kaste en skruetrækker i maskineriet, mm-hmm. men fortjener han det her på nogen måde? Hvad gør vi ved det? Mm-hmm. Fordi på den ene side, jo, vi vil gerne komme hjem. Mm-hmm. Vi vil gerne, fordi vi kender historien, og vi vil gerne, at han kommer hjem. Mm-hmm. Fordi vi kender historien. Men jeg tænker i al almindelighed, hvad er hans status egentlig med hensyn til det, han har gjort, som du var lidt inde på, mm. og hvad er rimeligt? Mm-hmm. Netop, og fordi, hvordan er det, vi kommer ud af det her med vores lave selvværd, den her følelse af, at jeg er ikke god nok, den her følelse af, at jeg har gjort noget, der er totalt utilgiveligt, jeg må sælge mig selv. Mm. Som en daglejer. Mm. Jeg er ikke værd til at komme til... Og det fortæller beretningen måske netop noget om, hvordan at ham her, han i hvert fald bliver reddet ud af det der. Mm. Og der er vi så inde på hovedpersonen i beretningen. Nu kommer vi endelig til ham. Ikke? Ja. Så lad os prøve at læse om farens reaktion. Ja. Fra vers 20 til 20, og med 20 ja. Til og med 24. Ja. Michael. Mens han endnu var langt borte, så hans far ham, og han fik med ham, og løb hen og faldt ham om halsen og kyssede ham. Sønnen sagde til ham, Far, jeg har syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kalde din søn. Men faderen sagde til sine tjenere, Skynd jer at komme med den fineste festdragt og... Giv ham den på, sæt en ring på hans hånd og giv ham sko på fødderne, og kom med fedekalven, slag den, og lad os spise og feste. For min søn her var død, men er blevet levende igen. Han var fortabt, men er blevet fundet, og så gav de sig til at feste. Mm. Hvilket billede giver det her, den her beretning her af den her far? Han er skør. Han er skør. Hemmelingsløs skør. I hvert fald i øjeblikket. Aha. Forklar, hvordan ser du det? Han er åbenbart glad for den søn. Mm-hmm. Er det skørt? På en måde, ja. Det er den skøre kærlighed. Og på en god måde, skørhed. Den overdådige kærlighed, som ikke kan måles med forbrydelsen. Mhm. Mm-hmm. Så for mig er han
fede kalve, han slagt, få den slagtet, komme med ring, tøj på. Mm. Det er et eller andet overdådigt her, som, som er i, lidt skør, ikke? Mm-hmm. Mm-hmm. Så på den måde kan den storebror, som kommer senere, forstås lidt, men ja. Yeah. Mm. Jeg er glad for den skørhed, på den måde. Altså jeg sad og kiggede faktisk i en anden oversættelse, og der hvor sønnen kommer hen og siger, jeg er ikke værd til at være din søn, så oversætter han, han lyttede ikke på ham. Altså, fordi altså, han ville ikke høre det pjat. Altså, at han var i fuld gang med at løfte ham op til at blive noget værd igen. Både i, altså, fordi det havde han hele tiden været i sin fars øjne. Han løfter ham tilbage op og siger, du er noget værd. Så når sønnen han snakker sig selv ned, så overhører han det og siger, ej, det der, det, du er noget værd. Du er min søn. Her, nu får du... du får ringen på, og du får de rigtige klæder på igen. Du er ikke en daglejer. Du er værdifuld, som du er, også selvom du har lavet en masse lort. Det er også skørt, fordi vi ved, at der er mange forhold og familie, far og søn, andre, der ikke kunne klare det her, der ikke har bestået det her. Den dag i dag, som ikke taler sammen, eller... har ikke talt sammen i mange år, eller den ene har gået bort, eller de har lappet det her. Det ved vi. At, så på den måde, det er en generositet og en storhed for en far. Men, altså man kan argumentere for, at den far, han havde en overskud, han havde masser af ressourcer, og det, men det er ikke det, der taler om her. Det er en far, der deciderede elsker den søn. Der hvor den overskud kommer fra, ikke den far, om han er rig mand. Det er en medfødt kærlighed her, der kommer til udtryk. Altså, vi har jo det her gudsbillede, og vi kommer også ind på det, når vi så kommer hen til den anden søn. Men vi har det, altså, det her, det er jo tydeligvis et billede på Gud. At Gud, han giver os værdi, uanset hvad vi har lavet, og hvor vi er henne, og hvor langt væk vi har bevæget os væk fra Gud. Jamen, så giver Gud os værdi igen og siger, du er mit barn, uanset hvad. Altså, at den der kærlighed, altså, den kan vi jo, det er jo der, hvor at det her billede er sådan... Der er ikke nogen os og dem. Der er ikke noget godt barn og halvt godt barn. Jesus, han starter med, at han er sammen med tollerne og synderne, dem som de andre har kastet som udskud. For Gud, der har alle værdifulde, uanset situationen. Og uanset hvad man har gjort. Eller, selv imod Gud, ikke? Altså, netop. Og der går han jo så også ind i den sidste del og siger det samme til den anden søn, som også føler sig støt. Ikke god nok. Ja. Altså, at han har ikke fået noget, selvom han har været den der 12-tals dreng, som har gjort alle de rigtige ting og arbejdet på gården. Og alligevel så føler han sig ikke god nok, fordi... Ja, hvorfor? Det ved vi faktisk ikke. Altså, men nu kommer den anden søn hjem, og så bliver der fejret. Og faren siger til ham, du er altid hos mig. Du er også værdifuld. Og alt, hvad jeg har, det er også dit. Al den kærlighed, jeg har, den har jeg også til dig. Han kan ikke lide nogen. Han kan ikke lide sig selv, han kan ikke lide lillebror. Han har det godt med faren, han har det ikke så godt med faren heller ikke nu. Ja. Og det er jo det, der, den her... tanke i os, der siger, at du er ikke god nok. For nogen vender de det indad, som den første søn. For andre vender de den udad i vrede, imod alle de andre. Ikke? Altså, så ja, og midt i det hele, der står den far. Og i og for sig giver dem det, som de begge to har behov for, og som vi alle har behov for, at komme ud af den tanke om, at du er ikke god nok. Den tanke, den er jo baseret på alt det, vi gør. Alt det, vi præsterer. Det er det, jeg præsterer, der ikke er godt nok. Men den tanke tager vi så og internaliserer i os, så det bliver, jeg er ikke god nok. Og der er det så, at vi alle sammen nok har behov for at lytte til den far,
der siger, om det er så den yngste søn eller den ældste søn, der siger, du er også min søn. Mm. Det er i det, at du har dit værd. Så om du er, hvor du end er, at du så føler, at jeg er ikke god nok, eller jeg har ikke de evner, der skal til, så er det ikke det, der skal give dig værd. Det, der giver dig værd, det er, hvem du er. Mm. Og i Guds øjne, der er du hans datter, du er hans søn. Lige meget, hvem du er, og hvor du og hvad du har gjort. Om du er sort i huden, om du er rød i håret, eller hvor du har været henne, og hvad du har gjort, hvad du end du har øslet bort om, om du så også har prøvet på at være en 12-tals person, så er det ikke det, der giver dig værd. Men det er, at du er et Guds barn. Mm. Så vi må lytte til den far, der siger, alt mit er dit. Ja, længere kommer vi nok ikke i dag med den her tanke. Ej, vi kunne godt have fortsat lidt. Vi kunne sagtens have fortsat den, men lad os slutte, som vi plejer. Robert, vil du bede med os? Det vil jeg gerne. Vor far, du som er faren til hele menneskeheden, vi beder om, at vi vil tage imod den nåde, du omsvøber os med. At vi vil leve os ind i den og skænke den ud til andre. Hjælp os til at smage og leve i din generositet. Gør os bedre til at give den videre og dele den med vores medmennesker, med hinanden, når nu vi selv har fået den fra dig. Amen. Amen. Ja, og så ønsker vi bare at sige tak for i dag. Tak fordi, at du har fulgt med. Tak til Michael. Tak til Robert, fordi I delte jeres tanker med os. Og vi mødes igen næste lørdag til endnu en rundbordssamtale, hvor vi taler om emnet om ensomhed. Hvad gør ensomheden ved os som menneske? Men lige nu, der bliver der en pause, indtil Webkirkens gudstjeneste begynder kl. 11. Tak for nu. Når katastrofer rammer, kæmper de sårbare hårdest. 2020 vil længe blive husket som et af de mest udfordrende år i vores tid. Pandemien satte lavindkomstfamilier i hele verden i vanskelige situationer. Stort set alle lande gik en eller anden form for samfundsmæssig nedlukning for at mindske smitten. Den pludselige nedlukning af butikker og andre faciliteter samt styrtdyk i turisme efterlod mange uden job og indtægtskilde. Børn kunne ikke komme i skole, hvor de normalt fik en væsentlig del af deres daglige ernæring. Nu måtte de blive hjemme, hvor der ikke var mad, med deres forældre, som ikke var i arbejde. Dette fangede hurtigt opmærksomheden hos Samuel Wang, som er missionær i det asiatiske stillehavsområde. Han koordinerede et fundraising-projekt for at hjælpe dem, der var hårdest ramt. Vi blev meget frustreret over situationen, men da der var en måde at hjælpe på, blev frustrationen vendt til motivation og arbejdsvillighed. Uanset hvor vi er og hvem vi er, er vi alle en familie i Herren, så vi skal hjælpe hinanden. Der skulle arbejdes hårdt for at uddele sækkene med ris. Under den første uddeling modtog over 1200 familier ris, og lidt litteratur fulgte med. Mange forskellige arbejdere fra samfundets bund kom for at få ris til deres familier. Myndighedernes anbefalinger om at holde afstand, sørge for afspritning og bære mundbind for at forhindre spredning af sygdommen blev taget meget seriøst. På trods af smittefare vidste de, at det var en værdifuld måde at tage sig af andre på.
Den 15. marts 2020 gik Filippinerne ind i en omfattende nedlukning af samfundet, og vi vidste, at folk overalt i hele landet ville få det svært. Vi kunne hjælpe lokalt her i Silang, hvor de lokale forretningsejere ikke havde penge til mad derhjemme. Vi satte gang i en indsamling, og på 11 timer havde vi nok til at give 2.000 familier 10 kilo ris, så de kunne klare sig gennem den svære tid, vi gik i møde. Personalet på kirkens filippinske hovedkontor lavede en liste med familier, de vidste potentielt havde brug for hjælp. Mindre bemidlede familier, der boede i blik- og træskure i 6 forskellige områder i Silang, var blandt andre modtagere af risen. 4 dage senere blev der igen organiseret en uddeling af rissække, denne gang til 900 husstande. Igen ønskede holdet også at opfylde folks åndelige behov, så litteratur blev omdelt i samme omgang. Pandemien er en oplagt mulighed for os til at hjælpe mennesker med at opfylde basale behov i deres hverdag. Jesus har vist os, hvordan vi skal tage hånd om de svage. Det er det, vi har forsøgt at efterleve her under pandemien. Som cykeltaxachauffør betyder det meget at modtage denne rissæk. Jeg er meget taknemmelig for det gode hjerte, som kirken har vist mig, min familie og alle i en lignende situation.
Hej og et meget varmt og hjerteligt velkommen til dig herinde på Webkirke. Det er så dejligt, at vi kan mødes i fællesskab og i Guds nærhed. Skal vi ikke begynde med at bede til Gud? Kære himmelske Fader, vi kommer frem til dig i denne stund for at fortsætte med at lære fra din visdom, vi finder i dit ord. Vi beder derfor om, at du må velsigne vores stund sammen. Jeg beder for alle dem, som gør det muligt, at vi kan mødes her på Webkirke. Du, Fader, må fortsætte med at styrke og velsigne det arbejde, der skal til for, at vi kan mødes her på Webkirke. Med mere, så beder jeg for alle vores seere, at de må mærke din tilstedeværelse. Jeg priser dig, Gud, for dine løfter og lægger alt i dine hænder. I Jesu navn. Amen. Jeg vil gerne dele nogle opløftende ord med dig her i denne stund til at begynde med. Jeg ved ikke, hvordan du har det, men jeg ved fra min egen personlige livsrejse, så går vi nogle gange igennem nogle prøvelser. Og i Salmernes bog, kapitel 121, finder jeg fred, og derfor tænkte jeg, at jeg ville gerne dele disse ord med dig. Jeg har den her lille tegning, som ligger i min bibel, som jeg gerne vil læse verset, kapitlet fra. Jeg løfter mine øjne mod bjergene. Hvorfra kommer min hjælp? Min hjælp kommer fra Herren, himlens og jordens skaber. Han lader ikke din fod vakle. Han, som bevarer dig, falder ikke i søvn. Han, som bevarer Israel, falder ikke i søvn. Han sover ikke. Herren bevarer dig. Herren er din skygge. Ved din højre side om dagen stikker solen dig ikke, månen ikke om natten. Herren bevarer dig mod alt ondt. Han bevarer dit liv. Herren bevarer din udgang og din indgang, fra nu af og til evig tid. Vi skal nu synge sangen Hør i en ørken. Bring dich wohl lang, du Ente.
Så har vi nogle børn til stede, eller voksne, der stadig har sin barnesjæl? For igen, her på Webkirke skal vi selvfølgelig også have en børnehistorie. Bagefter skal vi lytte til musikstykket, spillet og sunget af Terje og Rebecca fra Bornholm. Men først en børnehistorie. Hej med jer! I dag skal jeg fortælle jer en børnehistorie om en hjemløs. Ja, og ved I hvad, i den her måned, der har vi jo her på Webkirke et tema om håb. Og jeg tror, alle hjemløse, de håber altså på, at de en dag ikke skal være hjemløs mere. Tror I ikke? Nå, nu skal vi komme i gang med historien. Kan I se, hvad det her er? 6 kroner. 6 kroner, det er ikke særlig meget, vel? Faktisk så er det sådan, man siger rundt om i verden, at hvis man har mindre end 6 kroner at leve for om dagen, så er man fattig. Har du prøvet at leve for 6 kroner om dagen? Prøv at få noget at spise for 6 kroner. Hvis du går ned i supermarkedet, så kan du se, hvor meget mad man kan få for 6 kroner. For eksempel, så kan man få 2 slikkepinde. Åh, de smager godt, det ved jeg godt, men man bliver ikke særlig meget mæt af 2 slikkepinde, vel? Man vil godt nok være sulten, selvom man har spist de her 2 slikkepinde. Så kan det være, at man tænker, okay, det var så ikke det, jeg skulle købe. Så kan man gå over og kigge i frugtafdelingen. Og der kan man købe for eksempel et æble og en banan for 6 kroner. Tror I, man bliver mæt af det? Nej, ikke rigtigt. Men mere end hvis man havde spist 2 slikkepinde. Så der er ikke mange muligheder. Men prøv at se her. Hvis man nu går over, så kan man faktisk købe 500 gram ris for 6 kroner. Tror I, man kan blive mæt af 500 gram ris? Ja, det kan man godt. Men det er godt nok kedeligt, hvis du skal spise ris hver dag hele tiden. Ej, det ville jeg synes var rigtig kedeligt. Nå, men nu skal vi så høre om en hjemløs. Og han hedder Billy Ray Harris. Og han boede over på gaden i Kansas City over i Amerika. Det er langt væk. Og han var altså fattig, så han måtte sidde hver dag. Og så tækkede han penge fra folk, der gik forbi. Så han sad med sin plastikkop, og så spurgte han om folk, om de ville give ham nogle penge. Nogle gange så gav de ham penge, og nogle gange så gav de ham mad. Og det var han glad for. Men det var jo ikke det, han ville. Han håbede en dag, at han kunne blive noget mere end hjemløs. Han havde ikke set sin familie i 16 år. Han havde nogle søstre og nogle søskende, som han ikke havde set i 16 år. Wow, det er lang tid. Men sådan en dag, hvor han sad her og tiggede, så kommer der en ung dame forbi. Hun hedder Sarah, og hun tænker, jeg vil da gerne give Billy nogle penge. Han ser så ud, som om der godt kunne bruge nogle penge. Så hun lægger nogle penge ned i hans plastikkop. Duk, duk, duk. Og så går hun videre. Og Billy, han bliver ved med at tigge. Og så kigger han lige pludselig ned i sin kop, efter at Sarah var gået. Og ved I, hvad han så? En diamantring! Nej! Har du nogensinde... Du forventer, at der ligger nogle småpenge nede i din kop, og så er der en diamantring! Nej, Billy, han kunne ikke tro det. Han måtte kigge igen. Er den rigtig? Nej, en diamantring! Så ved I, hvad han gjorde? Han tænkte, okay, det her det er godt nok vildt. Så han gik ned i en smykkeforretning, fordi så ville han have den her diamantring vurderet for, hvor meget den nu var værd. Så han gik ind og så sagde, smykkemand, kan du lige se på den her diamantring? Hvor meget er den værd? Jo, det kunne smykkemanden godt. Så han begyndte at kigge. Og så sagde han, ved du hvad, Billy? Nu skal jeg sige dig, hvor meget den her diamantring er værd. Den er værd 22.075 kroner. Wow, Billy kunne ikke tro det. 22.000. Han havde 22.000 nede i sin... Nøj, han kunne købe meget mad for 22.000, eller en ny sovepose, eller en ny tøj. Og han tænkte, jeg kan jo sælge den og få 22.000. Og så var det, han tænkte, men måske det var et uheld.
at den her dame havde lagt diamantringen ned i hans kop. Måske hun bare ville give nogle penge, og så var ringen sådan glædet af, for eksempel. Så han tog den med tilbage og ventede og se, hvad der skete. Og ganske rigtigt, Sarah, hun kom forbi igen og spurgte Billy. Jeg har tabt min forlovelsesring. Har du set den? Tabte jeg den her? Ja, sagde Billy. Her er den. Værsgo. Og I kan tro, Sarah blev glad. Så hun gik hjem til sin mand. Han hed Bill. Og så sagde hun, jeg har fundet ringen. Det var ham, den hjemløse Billy, der havde ved et uheld havde fået den. Nøj, hvor blev de glade begge to. Og så tænkte de, wow, vi vil gerne takke Billy på en eller anden måde. Så de tænkte, hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre? Altså, han havde en diamantring til 22.000, og han solgte den ikke. Han beholdt den ikke. Han gav den tilbage, selvom han var hjemløs. Så de sagde, ved du hvad, der findes sådan nogle hjemmesider, hvor man kan gå ind, og så kan man oprette indsamlinger på internettet. Så det gjorde de. Så de gik ind, og så skrev de, jeg havde været ude og give nogle penge til en hjemløs mand, skrev Sarah. Og så ved et uheld gav jeg mig ham, tabte jeg min diamantring, min forlovelsesring ned i koppen, og han solgte den ikke. Vi vil gerne prøve at indsamle nogle penge til ham, så vi kan give ham lidt. Vi vil prøve at indsamle, se om vi kan indsamle 6.000 kroner. Wow, det er lige mange penge, 6.000 kroner. Og så var der, så de lagde den her op på internettet her på den her side, og så begyndte folk at give penge. De havde fortalt nogle venner om det, og de ville gerne støtte og sådan noget. Og så lige pludselig, så var der en avis, der fandt ud af det her, og der kom der ind. Og så når de skrev om det, så begyndte der at være med flere medier, der skrev om det. Og lige pludselig, så gik den her indsamling helt amok. Det væltede ind med penge simpelthen. Og ved I, hvor meget der kom ind? 1.089.137 kroner til Billy. Wow, kan I forestille jer det? Det er godt nok mange penge. Og ved I, hvad man kan få for 1.089.137 kroner? Jo, det skal jeg sige jer. Man kan få 363.045 slikkepinde. Wow. Men ved I hvad? Hvis man spiser alle de slikpinde, så får man rigtig ondt i maven. Og det var ikke det Billy købte for de her penge. Ved I, hvad han gjorde? Han sagde, at han var selvfølgelig rigtig glad og rigtig overrasket over det her ting. Så mange penge, og hvis jeg havde solgt den her ring, så havde jeg kun haft 20.000 kroner, 22.000 kroner, hvad kan jeg få for det? Jeg kunne måske leje en lejlighed i et års tid eller sådan noget. Nu købte han sin egen lejlighed, og han købte en brugt bil, og han startede en opsparing, så han kunne have penge og leve et rigtigt liv. Wow, han var rigtig glad. Men ved I hvad? Det var faktisk ikke det, han var mest glad for. For ved I hvad? Mens alt det her foregik, så sad hans søster mange, mange, mange kilometer væk og så nyhederne en dag og så tv en dag. Og så lige pludselig, så kom der den her historie om den hjemløse, der havde foræret eller havde givet en ring tilbage, som en dame havde tabt. Og så sagde han, det er jo Billy! Det er jo min bror, jeg har ikke set ham i 16 år. Så hun ringede til alle Billys søskende, og så tog de op og besøgte ham. Så nu har Billy ikke bare fået 1.000.000 kroner og en masse dejlige ting. Han har fået sin familie tilbage. Ej, han var så glad. Og alt det, fordi han valgte at give ringen tilbage. Han valgte ikke at sælge den. Han tænkte, det kan være, det er et uheld. Lad mig se, hvad der sker. Og ved hvad? Der står i Bibelen, at alt I vil gøre, at mennesker skal gøre mod jer, det skal I også gøre mod dem. Er det ikke værd at tænke på? Så Billy han sad og håbede på, at han endda ikke skulle være hjemløs. Og i sit håb, så fik han den her diamantring, så i stedet for at sælge den, så beholdt han den. Og gav den tilbage til Sarah, når hun kom. Og på grund af det, så er han i dag ikke hjemløs mere. Er det ikke en fantastisk historie? Skal vi afslutte med en bøn? Kære himmelske far, tak fordi, at du har givet os nogle gode, vise ord i Bibelen.
om at alt det, vi vil, at andre skal gøre mod os, det skal vi gøre mod dem. Hjælp os at gøre det hver eneste dag. Det beder vi om. I Jesu dyrebare navn. Amen. Tak fordi I så med. Kan I have det godt. Hej hej. Det enda som bar, når alting andet vakler, det er Guds nåd og Guds barmhertighed. Al jordisk berømmelse og glans den slukner, når sidst jeg står hos Gud. Det enda jeg ved, det er at nåden rækker, at Kristi blod min synd, min skuld betækker. Det enda jeg har at lita til en gang, Guds nåd, Guds grænsløse nåd. Det enda som står igenom alla tider er Kristi kors og blodets enkla grund. Til alt vad jag byggt og hög og stro, det faller, det bara blot en kort og flygtig stund. Det enda jeg vet, det er at nåden räcker, at Kristi blod min synd, min skuld betäcker. Til en gang. Det er Guds nåd, Guds grænsløse nåd. Det enda jeg har inför den vita tronen, det er en frälsad själ. Halleluja. Detta är nog, till all min synd blev sonad, där Jesus stod för mig på Golgata. Det enda jag vet, det är att nåden räcker, att Kristi blod min synd min skuld betækker. Det enda jeg har at lita til en gang, det er Guds nåd, Guds grænsløse nåd. Tak for historien og den smukke sang eller musikstykke. Bibelteksten, som prædiken tager udgangspunkt i, finder vi i Matthæus kapitel 15, vers 21-28. Så slå lige op. Og jeg læser i Jesu navn. Jesus gik bort derfra og drog til områderne ved Tyrus og Sidon. Og se en kananæisk kvinde komme fra den samme egn og råbte: "Forbarn dig over mig, herre, Davids søn. Min datter plages slemt af en dæmon." Men han svarede hende ikke et ord. Og hans disciple kom hen og bad ham: "Send hende væk, hun råber efter os." Han svarede: "Jeg er ikke sendt til andre end til de fortabte får af Israels hus." Men hun kom og kastede sig ned for ham og bad: "Herre, hjælp mig."
Han sagde, det er ikke rigtigt at tage børnenes brød og give det til små hunde. Men hun svarede, jo herre, for de små hunde æder da af de smuler, som falder fra deres herres bord. Da sagde Jesus til hende, kvinde, din tro er stor. Det skal ske dig, som du vil. Og i samme øjeblik blev hendes datter rask. Lad os bede. Kære himmelske fader, jeg beder dig om, at du ikke må tale til os her i denne stund. At du må velsigne prædikantens budskab og sende din helligånd ned, sådan at vi må lytte og modtage dit budskab. Og så vil jeg også gerne bede for, at du må hjælpe vores tro. Styrke den, sådan at gennem troen på dig, kan du arbejde gennem os og forvandle vores hjerter til guld. Vi beder i Jesu navn. Amen. Prædikanten er denne gang ved Anne-Maj Müller, som vil prædike over emnet mødet med Jesus. Hendes prædiken handler om den kananæiske kvinde. Anne-Maj Müller er præst i Vejlefjord Adventistkirke og afdelingsleder for børn og familier. Og nu giver vi tiden til Anne-Maj. Der findes tekster i Bibelen, som jeg har svært ved at forstå. Eller som jeg ikke kan forstå overhovedet er kommet med ind i den hellige skrift. Og dagens tekst er en af dem, som jeg kæmper med. Jeg håber, at du sammen med mig vil gå med ind i teksten, og at vi sammen kan se på forskellige ting, som den tekst gerne vil lære os. Vi har lige fået teksten læst op, så vi kender både begyndelsen og slutningen. Og begyndelsen og slutningen er der ikke de store ting at sætte fingeren på. Men det, der sker derimellem, det har ofte givet mig hovedbrud. For at sætte dagens beretning ind i den sammenhæng, så kommer der her en beretning om den kananæiske kvinde i Matthæus kapitel 15. Men i kapitel 14, så læser vi, at Jesus får at vide, at hans fætter Johannes døberen, han er blevet dræbt, og Jesus har derfor brug for at trække sig tilbage og være alene. Men det går ikke så godt med det, for pludselig så har han en skare på 5.000 mand, der vil have mirakler og undervisning. Og til sidst så gør han det store bespisningsmirakel, da han giver mad til dem alle sammen. Jesus opfylder alle deres behov, og han prøver igen at trække sig tilbage og være alene. Men den her gang, der må han gå ud på vandet for at redde sine disciple, der er kommet i havsnød. Og da han kommer i land på den anden side af søen, så bliver han genkendt, og mennesker kommer alle vegne fra for at blive helbredt. Og ikke nok med, at Jesus helbreder i stor stil, så kommer farisæerne og de skriftkloge fra Jerusalem for at stille ham spørgsmål og teologiske besvindelige fælder om mad, om spiseregler og hvad der gør urent. Jesus har nu virkelig brug for den der pause og for at komme væk og være lidt alene. Og han prøver tredje gang at trække sig. Og den her gang, så må han helt uden for jødernes område for at finde lidt fred fra alle de her skarer, fra krav og fra mentalt og fysisk pres, fra alt for mange mennesker og for alle de andres behov. Og dagens tekst i Matthæus 15:21, den lyder, Jesus gik bort derfra, og så drog han til områderne ved Tyrus og Sidon. Tyrus og Sidon, det er to vigtige havnebyer, der ligger nord for Galilea. Det er eneste gang, vi læser om, at Jesus forlod jødernes territorium, og han går til området, som beboes af kananæerne, Israels fjender. Dem, som Guds folk skulle fordrive for at få deres eget land. Den samtidige historiker Josefus omtaler dem, der bor i Tyrus, som vores bitreste fjender. Og der begiver Jesus sig hen med sine disciple. Det er en højst besynderlig beslutning, men Jesus måtte væk for at kunne finde styrke til den sidste del af sin mission. Og endelig kunne Jesus være lidt alene. Endelig var han fri for massernes trylen og mirakler, og endelig var der tid til at sørge Johannes, til at lade op, til at finde nye kræfter, til at bearbejde alt det, der var sket og skal ske, og til at fokusere på sin primære mission.
Og så ved vi jo godt, hvad der sker. For freden bliver selvfølgelig afbrudt igen. For endnu et menneske kommer til Jesus med behov og med krav. Og se, en kananæisk kvinde kom fra den samme egn og råbte, "Forbarm dig over mig, herre Davids søn. Min datter plages slemt af en dæmon," kan vi læse. Og for første gang i hele Matthæus' evangelium er det en kvinde, der taler. Og ikke blot en kvinde, men hun var en kvinde fra den egen. Og det er faktisk det eneste, vi ved om hende. Udover, at hun har en datter, der er dæmonbesat. Men vi kender ikke hendes navn. Vi kender ikke hendes titel. Vi kender ikke hendes status. Var hun rig? Var hun fattig? Vi kender ikke det præcise sted, hun kom fra. Og hun er ikke engang defineret af en eventuel mand. Hun er en nobody. Og dog, for hun er nok en af de mest modige, informerede og skarpeste enkeltpersoner, som vi læser om i evangelierne. For hun overvinder den hindring, som hendes køn og hendes etnicitet og hendes religion er, for at hun kan møde Jesus og få sine behov opfyldt af ham. Hun overrasker ved at sprænge de grænser, som der forventes at være mellem hende og Jesus og hans disciple. Og hun råber til Jesus, "Forbarm dig over mig!" Og hendes desperation og hendes intention er klar. Hun har brug for, at Jesus gør noget for hende. Og hendes krav er en helbredelse af hendes datter. Dernæst tiltaler hun Jesus både som herre og som Davids søn. Først kan det undre, hvor hun har hørt om Jesus fra. Hvordan ved hun, at Jesus kan helbrede? Han er hendes eneste håb om at overvinde den åndelige kamp, der foregår i hendes datter. Men hvor ved hun det fra? Har rygtet om Jesus rejst hele vejen uden for Israels folk? Dernæst anerkender hun ham som herre. Hun ved, at han er den, der er herre over ondskab og fjender, og at han er den Messias, som Israels folk har ventet på i tusinder af år. Hun anerkender, at han er Davids søn. Altså anerkender hun den jødiske forståelse af, at Messias skulle fødes af Davids slægt. Og hun anerkender Davids kongedømme som den store samler af Israel som nation. Selvom hun er hedning. Hun er uden for løftet. Hun er uden for jødedommen. Og hun er fra fjendens folk. Men hun kalder Jesus for herre og for Davids søn, længe inden hun ved, om han overhovedet vil tale med hende. Men Jesus svarede hende ikke med et ord. Som sådan var det ikke så usædvanligt, for jødiske rabbier talte ikke med kvinder i offentligheden. Han ignorerede hende, og hendes tilråb og bekendelse af, hvem han er. Men selv når Gud er stille, når vi råber til ham om at forbarme sig over os og vores kære, så ved vi, takket være den her beretning, at der stadig kan opstå mirakler. Kvinden blev ignoreret og afvist. Hun bliver ikke engang givet et svar på tiltale. Vi kan læse, han svarede hende ikke et ord. De fleste af os havde givet op lige der. En sådan stilhed er for de fleste af os nok til at trække os tilbage. Men ikke denne kvinde. Disciplene gør, som disciplene så ofte har gjort på det seneste. Send folk væk. Eller henstillet til Jesus om at sende folk væk. Send hende væk, hun råber efter os, står der. Og ja, det er da også ubehageligt at blive råbt efter. Men hvis de havde gjort sig den ulejlighed at lytte efter, hvad hun råbte, så havde de forhåbentlig haft en anden indstilling over for hendes råb. For det er en erklæring af, hvem Jesus er. En erklæring, som disciplene ikke selv er klar til at give endnu, nemlig at han er Messias. Disciplenes mængde af løsningsforslag er ret begrænset, så de foreslår, at hun bliver sendt væk, ligesom de foreslog det, da de mødte sultne skare, eller børn, der skulle velsignes, og kvinder, der ville helbredes, og blinde, der ville have deres syn.
Send dem væk, Jesus. Få dem til at være stille. De forstyrrer. Og Jesus svarer i en lignende tankegang. Jeg er ikke sendt til andre end til de fortabte får af Israels hus, siger han. Altså, jeg er kommet til jøderne. Det er min prioritet. Den afvisning af den her anonyme, men stærkt troende kvinde, den undrer mig. Men Jesus siger, jeg er ikke kommet for at hjælpe så nogen som hende. Jeg kender mit kald, min mission, den opgave, jeg har fået. For Jesus blev sendt til jøderne, og han blev sendt for at gå til de fortabte for Israels hus. Det var dem, han var kommet for at prøve at få i tale, så Guds plan for dem kunne gå i opfyldelse. Det var aldrig Guds tanke, at det kun var Israels hus, der skulle frelses. Men hans plan var, at det var dem, der skulle gå ud til verden og vise verden en bedre vej, en vej, der leder til Gud. Men Jesus var sendt for at prøve at få dem til at tage den opgave på sig, inden Gud gav den opgave fri. Og Jesus står der mellem at bekræfte Israels position og at inkludere hedningerne i sin plan. Men tiden var endnu ikke kommet. Jesus blev nødt til at fokusere på sin primære opgave, og det var at prøve at samle jøderne om den opgave, Gud havde givet dem med at udbrede budskabet om Guds rige. Kvinden lod sig ikke stoppe af den anden afvisning, heldigvis. Men hun tager nu det næste skridt. Hun kaster sig ned i tilbedelse af Jesus. Hun bøjer sig lige der i støvet for at anerkende Jesus' autoritet og vise sin egen totale underkastelse af hans vilje. I ærbødig tro beder hun Jesus, Herre, hjælp mig. Endnu en gang udtaler hun, at Jesus er Herre, og hun siger det så simpelt, men så indtrængende som man kan. Hjælp mig. Ingen betingelser, ingen købslån, ingen forbehold, ingen forklaring, bare hjælp mig. Og mens hun ligger der på knæ for ham og har gjort sig sårbar i sin bøn om hjælp, kommer Jesus med den sætning, som jeg har så svært ved at forstå. Han siger, det er ikke rigtigt at tage børnenes brød og give det til de små hunde. Sammenlignede Jesus lige denne modige, troende kvinde med en hund? En hund, som i den kultur ikke er et kæledyr, men er en mellemting mellem et nyttedyr og et skadedyr. Det er nærmere et skraldedyr, der går og spiser og roder i, hvad det vil. Et udtryk, som næsten kun bliver brugt nedsættende. Din hund. Sagde Jesus lige det til kvinden? Ja, det gjorde han. Men kvinden har en indre styrke og tro, som vi kun kan misunde hende. For hun udfordrer trodsigt ideologien om de udvalgte og siger kægt, jo herre, for de små hunde æder da af de smuler, som falder fra deres herres bord. Sikke et mod. Kvinden her kræver en plads ved bordet. Hun er fuldt ud klar over, at hun ikke tilhører dem, der sidder med ved bordet. Hun accepterer, at hun ikke er en del af Guds udvalgte folk, men hun kræver alligevel sin plads. Hendes skarpe og kække kommentar åbner døre, som ellers er lukkede for sådan en som hende. Hun udfordrer privilegier og grænser og adskillelse. Hun viser, hvordan mure og skæl skal rives ned, når bare vi forstår, hvem vores virkelige herre er, nemlig Jesus. Så gør det nemlig ikke noget, at vi kun får smuler. For når Jesus deler brødet og sætter sig til bords, så er selv smulerne nok til at mætte. Og selv smuler af hans nåde og kærlighed og kraft er nok til, at hendes datter kan blive udfriet af den ondes magt. Det ved denne kvinde. Selvom hun afvises 3 gange af Jesus, så bliver hun ved. Hun lader sig ikke stoppe af at blive ignoreret, sendt væk eller talt ned til.
Hun anerkender i stedet Jesu herredømme, hans herkomst, hans guddommelighed. Og hendes tro og handling og mentale overskud, det giver hende den plads, ikke blandt hundene, men ved bordet. For Jesus siger kærligt til hende, kvinde, din tro er stor. Det skal ske dig, som du vil. Hun får den plads og den anerkendelse, som hun fortjener. Og ikke nok med det, hendes datter bliver omgående helbredt. Kvinden her ved, at der er mad nok. Både til dem, der sidder ved bordet, og dem, der må nøjes med smulerne. Og det understreges af, at episoden her kommer umiddelbart efter, at Jesus har lavet miraklet med bespisningen af de 5.000 mænd for uden kvinder og børn med kun 2 fisk og 5 brød. Der, hvor der blev 12 kurve til overs, som i Israels 12 stammer. Og beretningen om den her kananæiske kvinde efterfølges umiddelbart af beretningen om, at Jesus bespiser 4.000 mænd for uden kvinder og børn. Og der er 7 kurve til overs, det fuldkomne tal, og det sker i et hedensk område. Den slags tror jeg ikke er tilfældigheder. Kvinden her er midt imellem de 2 beretninger om bespisninger. Først af jøder, og så af hedninger. Og der i midten, der finder vi kvinden. Kvinden uden navn, uden status, men som ved, at hos Jesus er der mad nok, der er i overflod. Så selvfølgelig er der også nok til hende og hendes datter, om end de ikke tilhører de fortabte får i Israel, men kun er som hunde, der samler smuler op under bordet. Og hun udfordrer afgrænsningen rundt om de fortabte får, og hun inkluderer sig selv i den, og det får betydning for fremtiden. For herefter kan Jesus ikke kun koncentrere sig om jøderne. Hedningerne har fået en plads. Jesus anerkender og berømmer hende for hendes store tro. Han siger til hende, kvinde, din tro er stor. Kun 2 gange omtaler Jesus menneskers tro som stor. Den ene gang er i beretningen om kvinden her, og anden gang er i beretningen om den romerske officer, altså også en hedning, hvis tjener han helbreder, og dernæst udbryder, så stor en tro har jeg ikke fundet hos nogen i Israel. Det er Matthæus kapitel 8, vi kan læse den beretning. Til gengæld har Jesus flere gange omtalt disciplenes tro som lille. Så sent som i kapitlet lige før i Matthæus 14, da de sejler i båden i uvejret umiddelbart efter de har bespist de 5.000. Men 2 hedninger får lov til at høre Jesus omtale deres tro som stor. Jeg håber, det kan minde os om, at frelsen kommer med troen og ikke med stamtavlen. Vi er frelst af tro, ikke af etnicitet, ikke af klasse, ikke af køn, ikke af religiøs tilhørsforhold, men frelst af tro. Jesus siger, kvinde, din tro er stor. Det skal ske dig, som du vil. Og i samme øjeblik blev hendes datter rask. Jesus brugte den her anledning til at prøve både sin egen, kvindens og disciplenes opfattelse af Guds udvalgte folk og hedninger. Snart skulle Jesus nemlig give budet til sine efterfølgere, at de skulle gå hen og gøre alle folkeslag til mine disciple, i det I døber dem i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn. Den missionsbefaling bruger vi den dag i dag. Og denne her kananæiske kvinde hjalp disciplene til at forstå, at selvom Jesus' opgave primært var til de fortabte for Israel, så var deres opgave så meget bredere, da Jesus var taget til himlen, nemlig at sørge for, at der var brød nok til alle, at det ikke kun var smuler, der blev serveret til hedningerne, og at troen er stor, og det er den, der gør, at vi sættes fri fra den ondes magt. Kvindens opgør
med den gængse opfattelse og ideologi om, at kun Israels folk skulle få del i Messias, den er hermed nedbrudt. Og hun oplever det utrolige, at hendes datter er øjeblikkeligt helbredt. Fra beretningen ved vi ikke noget om, om datteren var i nærheden. Men det virker ikke til, at hun er. I beretningen får vi fornemmelsen af, at Jesus helbreder på afstand med en øjeblikkelig helbredelse. Præcis som Jesus gjorde ved den romerske officers tjener, den anden hedning, hvis tro var stor. Og nu ser jeg tilbage på beretningen om kvinden, om hendes tro, om hendes villighed til at underkaste sig Jesu herredømme, som var hun en hund under bordet. Og jeg er ikke længere uforstående over for, at netop den beretning kom med i den hellige skrift. For hvor kan vi lære meget af den? Vi kan lære noget om at kræve vores plads ved bordet, når vi ikke kan acceptere mure, der adskiller, og diskrimination, der sætter grænser. Vi kan lære noget om at blive ved med frimodigt at træde frem for Gud, for hos Gud er selv smuler nok. Vi kan lære noget om, at hos Gud er der altid rigeligt at frelse og noget til alle, uanset politiske, kønsmæssige, etniske, religiøse grænser. Vi kan lære noget om, at når stor tro kommer til Jesus og anerkender hans guddommelighed, så kan der ske store mirakler. Må vi tilstræbe en tro, der udviser det mod, den skarphed og den villighed til at nedbryde mure, så alle kan få del i Guds nåde og frelse. For den er ikke forbeholdt de få. Den er til alle og enhver, som har tro nok til at sige som kvinden: Herre, hjælp mig. Lad os bede. Kære Herre, når vi mødes af ting, som er svære at forstå, så beder jeg dig om, at du må give os mod, at du må give os villighed til at anerkende dig som Herre, til at tage vores plads ved bordet, for hos dig ved vi, Herre, at der er nåde og frelse nok til enhver, som tror. Hjælp vores tro, og hjælp os, når vi går ud i hverdagen, Gud, at du må være nær hos os, og at vi må kunne mærke og føle, at vi er dine børn af tro. I Jesu navn. Amen. Må Herren Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med jer alle. Amen. Tak til Anne Maj for de ord, du havde til os. Som afslutning på denne gudstjeneste skal vi nu synge sangen "Det koster ej for mig en strid". Det koster ej for mig en strid. I himmelsinde Kristi sjæl at blive er vor natur en ikke mildere blid. Når den i Kristi død sig hen skal give, så giver Kristi som sit barn med kærlighed, der ved sin frelse hjerte gennem varme. Må det er svært, når man er ham så
Jamen, nu skal vi til at slutte af. Så jeg vil gerne først sige tak for nu, og så tak for, at du så med og deltog i denne online gudstjeneste. Jeg vil gerne minde dig om, at du kan finde tidligere udsendelser på webkirke.dk, og at du kan altid også finde hver dag dagens bibelord på hjemmesiden som inspiration til dagen. Vi er tilbage næste lørdag kl. 10 med rundbordssamtale, hvor emnet er at være menneske, ensomhed. Og kl. 11 er det gudstjeneste, hvor Henrik Jørgensen vil prædike over emnet Zakæus. Jeg og min mand, David, har været igennem mange forandringer her i bare marts måned med nye udfordringer. Og det kan være rart at have folk der
for en og bede for en om styrke fra Gud. Så hvis du nogensinde har brug for, at vi skal bede for dig, eller måske en, du kender, jamen, så er du meget velkommen til at kontakte os på vores mail, som er kontakt@webkirke.dk. Så vil vi meget gerne bede for dig og dem, du har kær. Ellers, hvis du også står med spørgsmål, kan du også kontakte os over webkirkens mailadresse. Jeg håber, at du får en velsignet dag og en god uge, og så håber jeg også, at vi ses næste lørdag. Må Guds nærvær, fred og kærlighed være med dig. Thank you.